Hej. Hallo. Og velkommen til Grønland. Og velkommen til vores forløb her i Grønland, som handler om... Ja, hvorfor smelter isen så hurtigt i Grønland? Vi er havnet i Ilulissat, hvor vi har vestkysten af Grønland. Og her har vi den mest aktive gletsjer overhovedet. Det er lige herude, det sker. Det er herude, isen den hamrer ud. Man kalder det her for den globale opvarmningsmotorvej. Og det er her, vi kan se alle de rasende hurtige biler eller isbjerge køre lige ud i havet inden fra indlandsisen. Så nu skal I blive en lille smule klogere på de næste par moduler omkring, hvorfor er det, at isen smelter så hurtigt? Hvad er det, der gør? Hvad er det for nogle mekanismer, der gør, at tingene heroppe går ekstremt meget hurtigere end alle andre steder på jorden? Så bare glæd jer. Læn jer godt tilbage. Tag sikkerhedsselen på, så kører vi afsted. Vi ses.